Lukas Andersen, OB Support Club Junior medlemmer har været på besøg i dag. Hvordan har det været? Fantastisk. Det er sjovt at se glæden ved små børn og fodbold. Se, hvor meget det betyder for dem. Være med til at give dem en god oplevelse. Og så samtidig med, at det har været fantastisk vejr. Det går alt sammen op i en højere enhed. Altså, jeg har glædet mig lige siden jeg fik det at vide, som var her i sidste uge. Så altså, man glæder sig rigtig meget, og man er spændt på at møde dem. Hvordan var det så, i forhold til hvad du havde forventet? Det var ligesom jeg forventede. Meget sjovt og hyggeligt. Det var faktisk noget lignende. Jeg selv kom til OB i en sådan efterårsprof træning, hvor man kunne få lov til at komme ud og træne, og så samtidig få en oplevelse med nogle Superliga-spillere. Og efter det skiftede jeg til OB. Så det er jo der, det starter. Det er med interessen for fodbold. Det er med at komme ud og mærke det og dele ud af den gode oplevelse, så vi får spredt fodboldbudskabet endnu mere. Yeah!